med jer derude. Bare en lille påmindelse om, at det i morgen så er det den 5. juni, og så er det sidste chance til at indsende videoer. Og hvis I ikke har sendt det endnu, så er det meget nemt. Enten send per mail, og hvis filen er for stor, så kan man bruge WeTransfer. Men jeg glæder mig til at se, hvad I har at vise. Og der er allerede kommet en del videoer ind, så vi kan lave en rigtig flot video om Danmarks bonsai-træer.